er der fame god fisk på igen der. Sgu da fint havret. Var lige der, du? Var lige der. Perfekt. Fedt, mand. Sådan der. Så er der røget havret her om lidt. Til mig og Christian. Det er godt. Der er fisk der. Det er hornfisk. Jo. Det er hornfisk. Årets første, mand. Er det havret? Ah, okay. Tror jeg lige, du havde fanget årets første hornfisk, og så? Skal der hjælp? Eller skal jeg tage en el? Eller hvad? Den er ikke så stor, men men den er stadig irriterende at stå med. Ved du hvad? Skal jeg lige? Der er jo problemet herude. Der er jo problemet herude. Du kom, skat. Ja, du kom fiskene. Ja. Det var da fint. Hold tak. Værsgo. Ud med dig igen, dog. Så. Okay. Held i dig, mand. Der er god held i dig. Det er en hornfisk med hjem. Nej, nej. Ja, ja, du kan godt være, at I vil have en med hjem og spise, jo. Lige ryggen. I vil gerne med hjem, den er fin. Det er en fin fisk. Ja. Ja, så kom herind med den, man. Så skal jeg knække den, der har den, man. Den er da rigtig flot, den her. Går vi da lige herop og ordner. Kom her. Ja, ja, ja. Er vi 3,6. Hold da op. Det er flot fisk. Det er rigtig flot fisk. Jeg skraver lige den her lidt. Ja, tak for det. Så er der lige lidt at spise alligevel, når man kommer hjem, ikke? Frisk fisk fra havet, du. Det er godt.
Det kan godt være, det er svært, når man står med sådan en her. Ja, ja, jeg har det. Yeah.